så har jeg haft tid til at lytte på Vestlyds V15C op imod Sevemegas D15E, og der er ikke nogen tvivl om, at D15E er en noget mere aggressiv højttaler at lytte på. Specielt toppen, den kan godt blive lidt for meget for ørerne. Der er nogle frekvenser, hvor de kommer fra den her, som begynder at skrige og skære lidt i ørerne. Der er Vestlyd noget mere balanceret, og selv når du fyrer op for Vestlyd hårdere, så synes jeg ikke, man får de der skængere lyde, der skærer i ørerne. Sevemegas herovre, den er tunet en lille smule lavere umiddelbart. Det er sådan set min vurdering af de to her. Go back where you came from, now you're bitter.
Så har jeg haft tid til at teste Westlyds 15-tommer V15C imod Søren Vegas 417R, som også er en 15-tommer. Umiddelbart så går 417R en lille smule lavere, hvor der er lidt mere kick i Westlyd. Søren Vegas derovre spiller en lille smule mere lyst i toppen. Jeg kunne forestille mig igen, det har noget med følsomheden at gøre, fordi jeg justerer ikke lydstyrken, når jeg skifter imellem dem. Og så virker det som om, at Westlyd er en lille smule mere naturlig at høre på i forhold til Søren Vega. Det er umiddelbart min vurdering af de to her. Så. Tell me you're no good. I'm brushing away, do you? The weight of you, of my shoulder.
Så har jeg fået lyttet på Vestlyds V15C op imod Sony Vegas 15T, og der er slet ikke nogen tvivl om, at 15T derovre, den er noget mere aggressiv at lytte til. Der er meget mere bass, meget mere top, uden at være alt for lys i lyden, som de fleste Sony Vegas godt kan have det med at begynde at skære i ørerne. Vestlyd her, den er en lille smule mere tilbageholdende i bassen. Dog virker toppen noget mere nuanceret og åben, detaljeret, hvor det godt kan byde en lille smule sammen over i 15C, i hvert fald ved siden af Vestlyd her. Men ja, det er jo bare min vurdering af de to her. Så er jeg blevet færdig med at teste Vestlyd. Og jeg må skulle sige, at jeg var rimelig skeptisk til at starte med. Jeg er jo kæmpe Sony Vegas-fan, og jeg blev lidt skuffet over, at Sony Vegas nu ikke længere skulle sælge til Hafjærklubben. Og så at de her skulle erstatte Sony Vegas. Men efter at have testet den her i snart 30 dage, så må jeg skulle sige, at der kunne lige så godt have stået Sony Vegas på dem her. Hvis vi tager sådan gennemsnitligt i, hvor højt de spiller, så ligger de et godt stykke over middel. Jeg synes stadigvæk, at der er nogle Sony Vegas-højtalere, der kan mere end hvad de her de kan. Men de ligger rimelig godt deroppe af. Tværtimod, så lydmæssigt, så begynder de ikke at halte efter, når du spiller højt, hvor de fleste Sony Vegas-højtalere, de begynder at have lidt trælse frekvenser i toppen, som begynder at skære i ørerne. Der synes jeg, at de her de klarer det meget bedre. Og designet på dem kan jeg rigtig godt lide. Det her robuste. Og så er frontstoffet også rimelig robust. Det var en ting, jeg rigtig godt kunne lide, fordi der er en del ældre Sony Vegas-højtalere, hvor man er lidt bange for at knække frontstoffet, når du piller det af. Men det skal man fandme ikke være bange for dem her. Og så håber jeg, at I kan bruge de små klip, jeg har lavet af, hvor de spiller op imod mod nogle andre. Så kan jeg selv få en lille vurdering af, hvordan de lyder, inden I går ud og investerer i dem. Men ja, igen, jeg er meget imponeret over dem. Specielt de små tolvtoner. Dem kunne jeg rigtig godt lide. Specielt på grund af størrelsen. Hvor meget lyd der egentlig kommer ud af sådan en lille højtaler. Hvor 15-tommeren her, den selvfølgelig fylder lidt mere. Men ja, det er jo hvad man har til. Og så må vi se, om der kommer flere ting fra Vestlyd, jeg skal tage et lyt på. Og give en vurdering af. Men håber, I kan bruge det.